Hej, jeg er Quentin Bars, og det her, det er sådan en behind the scenes, hvis vi kan kalde det sådan et beat breakdown. Vi kan kalde det mange ting. Bag det nummer, jeg udgav i mandags, der hed Modern Virus. Modern Virus. Det er moderne virus på dansk. Lad os så holde os til noget, jeg kan finde ud af at sige åbenbart. Det her er jo sådan et helt projekt, jeg kører her gennem 2025, hvor jeg hver uge laver et nyt nummer. Og så vil jeg prøve at lave sådan nogle beat breakdowns af dem. Nu må vi se, hvordan det bliver. Det sjove ved det her nummer er, at jeg skal tænke, at jeg skulle i gang på en eller anden måde. Det er rigtig, rigtig lang tid siden, jeg har fået lavet noget, sådan et fuldt nummer. Jeg har lavet rigtig mange sådan løse skitser, men ikke noget, jeg egentlig på nogen måde har lavet færdigt. Så ideen til det her nummer, den opstod egentlig en dag, jeg sad og scrollede på TikTok, og kom forbi sådan noget med klassisk musik. Og det er også derfor, at den hedder Modern Virus, er fordi den er baseret på et klassisk stykke musik for klaver af Beethoven, der bare hedder Virus. Og det jeg i første omgang blev fanget af, det var noget, jeg synes, man kunne lave som en god bassline. Og det er det, der egentlig bærer det igennem meget delen, det er den her bassline. Det er egentlig den, der sådan bærer det hele, og det var den grundlæggende idé. Og så tænkte jeg, hvis det skal blive fedt, hvis det skal blive noget, jeg sådan kan lege med, så skal der bare sådan en klassisk 4 i gulvet store tromme på. Og det var ikke særlig svært. Men så tænkte jeg, hvordan lyder det egentlig, hvis jeg tager den her bassline, og så med 4 i gulvet, men sidechainer den fuldstændig vanvittigt. Og så er det, at man får den bassline, vi egentlig har igennem hele nummeret. Og vi får den her lidt groovy vibe. Men hvor den også fjerner nærmest halvdelen af bassline. Det synes jeg, det blev rigtig fedt. Jeg tænker, der skal være noget mere fyld på. Der skal være et eller andet, der sådan fylder noget mere ud, og der tænker vi finder en nem sådan synthesizer pad, noget der bare giver noget fylde og smække på, og fandt den her og tænkte, det er nemt nok, vi holder den i sammen i de her A og G, og jeg tænkte, her var der også lidt bounce og lidt stutter, som vi allerede også havde på det. Men jeg kunne også godt hurtigt mærke, at den her den var sådan meget harsh, meget sådan hård, så jeg puttede noget reverb, noget rumklang på, for at få den sådan til at blive større. Og så smækkede jeg også noget autopan på, for at få den sådan til at bevæge sig, udvide sådan hele soundstation, vi havde arbejdet med. Og så havde vi jo egentlig 3 fede elementer, der egentlig sådan bare gav et godt sådan baggrundsbeat. Og det ligger jo egentlig bare og groover, og kører det egentlig rigtig fedt. Men det gav mig egentlig også et problem, og det gav mig det problem, som jeg nok har aller oftest, og det er, når jeg egentlig har et eller andet fedt groove, når jeg har en eller anden fed grunddel, så ved jeg ikke, hvad skal jeg gøre ved den? Og det var så her, jeg havde en kæmpe stor fordel, hvis jeg kan sige det sådan, var jo de sådan ting, hey, jeg ved jo, hvor jeg har taget bassline, jeg ved jo, hvor jeg har min basslinje fra, den har jeg jo fra det her stykke klassisk musik. Og så tænker jeg, okay, lad mig være med at gøre det sværere nu her for mig selv, end det behøves være. Det her er det første nummer af et nummer, der skal udkomme, et nyt nummer hver uge i et helt år. Hold dig til at lave noget, der er sikkert og simpelt. Og derfor så tænkte jeg, hey, skal vi ikke også bare tage melodilinjen? Og det er så det klaver, der ligger over toppen. Det er simpelthen klaver-temaet fra det, som jeg så looper lidt og bygger lidt om. Men jeg synes det er egentlig rigtig flot, rigtig smukt og passer ind. Og det er så det, der får mig til hele nummeret her. Det sjove var, at jeg sådan sad og bøvlede meget med den del her. Første gang, man har været igennem temaet,
på, hvor meget skulle der... hvad skulle der bryde ind, hvad skulle der bryde ned, men jeg synes egentlig det her med at... Jeg har prøvet mange ting på, sådan, okay, men så tager vi alt ud og kører bare bassen og trommerne for at se, kan vi få det groovy eller sådan noget. Okay, men hvad hvis vi gør hele gruppen for noget? Nej, jeg skulle have det her med, som der blev nu. At for den del skulle virke, så var det nødvendigt at have den her 4 i gulvet store tromme til at blive på og til at køre med hele vejen igennem. Og at det så også gjorde, at da jeg allerede havde leget med den her del, så var jeg heller ikke i tvivl om, i slutningen, så jamen, den perfekte slutning bliver jo så at tage den her akkorddormer ud, og bare lade den køre for sig selv. Så det her var altså et lille, hurtigt beat breakdown af Modern Virus, som var det første af de her ugenumre. Der kommer et nyt nummer igen på mandag, og et beat breakdown igen på onsdag, hvis alt går vel. Jeg har en notorisk kendt for ikke at holde mine planer, men det har satser jeg på at gøre. Så det skal I lige huske at holde mig op på. Hvad det bliver, aner jeg ikke, og det er også noget at være forberedt på. Vi kommer til at hoppe igennem mange forskellige genrer i løbet af året. Der er allerede en, der har snakket noget om, der er ikke nogen, jeg kalder mig Quentin Bars, der er ikke nogen bars. Roligt, der skal nok komme noget, hvor der også er vokal på. Noget, hvor der er sang på, noget, hvor det ikke er mig, der synger, noget, hvor det ikke er mig, der rapper, noget, hvor der er andre. Der er mange muligheder. Men det her, det er i hvert fald bare starten.